Hvad siger du, Ulrik? Jeg skal det. Ja, fik jeg lige lyst til. Det er jeg også lyst til. Det fik jeg lyst til den anden. Altså i den første kamp. For mig ikke spillet det i så lang tid. Det var det. En midt. Nå, ja, vi går B. Nej, det gør jeg ikke. En med beret på bro. Og 2. Det er meget. Jeg kan godt bruge lidt hjælp i B. Ja, jeg skal, ja. B-site. Ham med sniperen, han er low. Har ramt ham pænt mange gange. Ja, der fik du ham. At B-site. Der kunne jeg slet ikke ramme. User joined your channel. Det var ham, der lagde det. Så Nej. der. Lige til højre, jeg skal lige se min lillebror sover. Ja, hvad? Der er en midt. Ja, her bliver jeg bare lidt flashet. For helvede med, jeg kan bare ikke spille lige nu. Fuck helvede. Det tager kraften så lang tid, før man kan sidde rundt på det. Lol, nu Oliver. Alt for mange. Jeg må lige starte. Pas på, sniper. Oppe i B. Ved det der tog der. Fire in the hole! Vi tager en gang CS bagefter, Oliver. Så vi tager ikke en til. Du er velkommen til at tage med Oh London. shit, begge to midt. Okay. Sådan. Guer. Guer. Du Charlie guer, du. Kur den. Den guer bare. Den guer bare, ja. Fire in the hole! Har du AK med? Ja. Jamen seriøst, men hold kæft for de flasher, mand. Jeg vil gerne have ham bagefter. Shit, man. Hvor headshot i streg der. Toxic for helvede, mand. Han er FK igen. Det er fordi han chatter med Epic. Hvad er Range han? Epic, det er den tøs der. Nå, hvor lang. Og Major. Nå, hold da kæft egentlig. Hvad siden er der, mand? Hvor var du? Den er man da gerne Oh, få. fuck. Den er man også. Ej, hvor fanden blev det af? Jamen, jeg smed den, men jeg fik den op igen på en eller anden What måde. the fuck? Jamen, de HS'er for meget. Det er altså et lille noob team, vil jeg sige. Bare let. Ja. Wow. Fucking 74, mand. Nå, jeg sidder fast. Check long der. Ja, jeg kan kramme. Han laver altså alle hans skide, så næsten med headshot. Han er jo crazy ham der. Jeg så også inde på hans KD hver anden kill cirka for en headshot. Ja, okay. Vi skal nu her igen.
Der er kun med dobbelt door. Hvis man kigger ned, kan de ikke se ens hoved. Ja, hvad? Hvis du kigger nedad, så kan de ikke se dit hoved. I er nedad. Ja. Altså når du går ud fra spawn af. Oh my god, en bag dig. En bag dig. Til højre. Nico. Ja. Hvordan kunne han dø til en SL8? Det ved jeg ikke. Bag Den dig. er så dårlig. Ey, hvad sker der? Hvor er den hen? Nå, det var... Det skriver du først nu, det har jeg skrevet til ham. Han er rushet midt med en jackhammer. Den skader altså også bare lort til. Han sidder og gemmer sig bagved. Okay. Lol, han ramte en gang. Til højre, til højre. 80 bag dig. User disconnected from your channel. Hvem var det så, der gik? Jeg tror, det er Oliver. Hvad? Ja, det var Oliver. Oh my god, man. Hvis man bare ventede lidt længere, så havde den skal svunget. Ja. Vi siden er der igen. Øj, nu er jeg fucking ligeglad. Nu rusher jeg deres lort. Hvor oppe eller? Oppe. Okay. Hey, Jeg går A som så. der er en i vinduet. Ja. Sådan der. Han er nede. En må hen mod B. I det andet vindue. Så det er planter, så... Jeg planter af. Til os. Nå, der var en. Hvad er det spørgsmål? Hvor fuck den sidste her? Oh, jeg vil have langt. LOL, han havde kun 8 liv tilbage, mand. Ja, eller... Jeg har kun 36. Fanden har skadet ham så meget. I hvert fald ikke mig. Nej. Rush lige lidt mere, mand.
Jeg bliver nødt til det. Så golden her, siger han bare. Holy fuck, man. Lol, basecamp Ah, lige. nice. Ja. Nej, bag mig, nej, mand. Den klarer du så ikke lige helt længere. Jeg løber på at tage en TB, mand. Bum, ligger til venstre. Ja, der. Bomb spotted. Han er sur over, du var vip. Nå, Cover me. han skulle da selv vip. Han bruger det bare ikke. Jo, han gjorde. Ja. Altså, der var en, der dræbte mig ved... AVM-vip. Før. Ja, men det er ham den anden. Fuck, man. Det er Hayes, mener der. Der har jeg AVM vip. Okay. Ej, nu glemte jeg altså, at vi spook til jo. Let's rock and roll. Hvorfor det? Hvad? Hvorfor det? Fordi han blev med Der er at... nogen midt. Han blev sur over, at jeg brugte vip. Han har selv vip, mand. Så han skal da ikke brokke sig. Ja, der er en... Nu går der der er en midt. 54. Og Razor mid. Back mid. Der. Come back, you little idiot. Der er en om... Okay, jeg var blind. Jeg kiggede på min FPS der. Han lækkede lidt der. Nå, okay, så er det derfor. Der sidder en omkring tower. Ja, han er væk. Han er taget, Ulrik. Smoking bomb. Han gik B. Så må det være Aim, der har bomben. Bomb has been planted. Det var PQ, der var der. Bomb on site B. Hvor de blev... Der er jo en lille bitch. Det er altid lettere med at GR. End at være BL i den bane her. Nå ja, vi fører jo også i BL. Ja, men stadigvæk. Og se hvordan det kører for mig nu. Okay, let's do this. Ja, det gør så ikke så godt for Kalle, nu. Nej. Ej. Fire in the hole. B lang. Kom on. Der er en nede base. Flash bomb. Hvad? Hvad så? Der er stadig 2 B lang. Ja, de er alle sammen der ved tower, tror jeg. Fuck. De må ikke få, 97 point. de må ikke få A, de må ikke få A. Ja, de går hen til A. Der er 3 på vej til A. Fuck. Der er en af dem, der er 3 OP. Vi tager dem fra hver sin side af. Ja, A lang nu i hvert fald. Ja, jeg tager dem fra den anden side af. Jeg tager den fra vores base af. Okay, go, 3, 2, 1. Bare rush. Okay, jeg er opdaget. Og nu vil jeg have refleks. Bomb on site A. Oh my god. Sådan der, man. Sådan der. Bomb has been defused. Han brokker sig stadig. Hvad? Han brokker sig stadig lidt. Gør han? global risk. Men må det være. Er det ikke sidste runde? Jo, det kan jo, vi vandt 5 før. Fire in the hole. Ja. Sådan der. Okay, de går A langt ind. Ja, Der er Jeg har en lortepenge nu, mand. fuck, hjælp. Hjælp. Jeg er på vej. Jeg hjælp, du nakker mig bare alligevel. Bare vent, jeg har ham. Fuck, den sidste low, han er midt base. Halløj. 73, fuck dig endnu mere, mand. Nå. Ja, han flamer bare lige nu. Han skriver om Ja. det også. Ja, han gør det.